I'm gonna be more than... Ej, hvor er det rigtigt. Jeg starter med Q. Jeg går botlane sammen med Philip indtil jeg stiller på 2. Så går jungle. Kom så. Kan jeg klar til at gå? Kom den her vej. Ja, gå ind. Go Rice. Andreas! Nå, Jeg er ikke dig nu. er det en kære? To the place. Philip, hvis du ikke har lært det, så er jeg ligeglad med folk igniter first blood. Bitch. Andreas, så kan lort jungle. Nej, jeg skal stille level 2 først. Nej, hold lort jungle. Du skal ikke tage min XP. Jo, nu skal jeg level 2 først. Først skal jeg så tage min XP. Og du må gerne laste alle minionsene. Det kan jeg sgu ikke komme til. Det er dine små. Hallo? Andreas! Ej, jeg skal nok holde op. Ja, tak. Nej, Ej, okay, det er jeg skal nok gå med Philip. Er I one? De er svensk. Svensk og norsk. Ja. Around the world is far, around the world. Okay. Yes, Thomas. Jeg kommer ikke at gang. Der kommer Philip. Kan jeg klare? Dam. Gå den der. Dam. Jeg har ikke en grinding. Nej, jeg ramte ingen af mit angreb. Har jeg ramt ham med min dims? Hallo, lad mig være med den far. Nej, jeg tager lige den der. Okay, her kommer rende ind og starter en fight. Bam, dam. Seriøst, jeg failede det der så hårdt. Ja, kom vi til at bare der selv, altså. Jeg har hoppet på den forkerte med min rappel. Og kan du ikke lige give et gang til top? Jeg kommer helt om bagfra ham. Nej, han tager ham. Nå, han går bort. Pas på, Andreas, du er helt alene. Nå, men det går nok. Jeg overlever snilt. Åh nej. Jeg havde ikke lige set det der komme, at de ville komme til os, så... Ja. Okay. Men jeg næsten fik til at sige det ved kill, så du går efter. SS. Nu er jeg gået tilbage. Hvis man prøver at komme bagved her, ikke? Bare recall. QQEE. Nå. Philip, du ved ikke, at din Q giver mere skade, hvis de har taget mere, hvor mere mindre liv de har, ikke? Nej. Det gør den. Det vidste jeg ikke. Nej, men det betyder, at du skal ramme Q, og så E, og så Q igen.
SS Magnus! DJ Magnus! Magnus! Jeg forstod godt, hvad du siger. Jeg kommer. I'm on the way, I'm on the way. Keep on fighting. Kom så, vi skal have ham! For I hår! Sådan. Undskyld. Det går nok. Jeg skal bare lige have det der plus, når det kommer. Og sæt ham fast. Ja, sådan der. For I hår! Bam! Okay, vi spiller en del bedre end dem. Svensson, de kan ikke finde en skid. Ja. Fanden for ikke så slås på tror jeg. Men der var også Nej, lidt sødt. fuck! SS, nej, ikke SS. Jeg beskytter mig også. Jeg er din bodyguard. Nej, det er ikke. Jeg er ikke. Jeg har lavet her, Philip. Too slow. Pas på, right? The real bodyguard is already on the job. Jeg roamer bare deres jungle lige. Nå, sorry for... Jeg skulle bare lige bruge nogle af Andreas Jungleman i større på at høre filmen. Mm. Jeg synes ikke lige, Sten er særlig god i den her bane. Eller fint nok, men han er ikke lige så god som de andre baner. Nej, han er faktisk bedst bare i Summer's Rift. Fordi der kan man køre rewards, så man kan hoppe på. Okay, jeg kommer ned i skjældet, jeg er klar. Jeg kommer også. Yields goddamn low level. Jeg fanger en. Jeg fanger en. Flash! Jeg har ikke flash, jeg har kun det blået, mand. Du skal ikke tage en farm, Jeg er mand! 9, jeg er 9, jeg er 9, jeg er 9. Nej, det er 6. Magnussen tager på min farm, vi kan ikke have farm! Sådan der, kom så! Så lad os have der tårn, kom. Jeg kan godt lide, at jeg var hjemme med en magi, giver lige så meget skade, som han gav på mig. Nej, kom til, jeg gør det, så nu! Ej. Okay, så. Jeg skal flashes ud her. Godt lavet, Philip. Så dør nu. 5 liv. Nej, jeg tror, jeg nok giver 3 HP. Det er 7, Nå, der jeg det kigger på er dig. lige meget. Customer Ziggy, be goddamn greedy right now, please. Og jeg kommer ned og hjælper, Jamen, så muler mig nu så død. Nej, go. Jeg skal nok beskytte dig. Op. Ej! The Duke! Jeg har glemt, at han havde den der... No vision. Ja. Ellers havde jeg juket ham vildt meget der. Hallo Philip, kom herop, så kan vi få triple kill. Okay. Det er værste fald bare. Nej, så lige har været til at flygte, så jeg havde 150 liv. Philip var nok skidt. Okay, VV. Hallo, det er min farm, Andreas. Lad være med at tage min farm. I don't care. Ej, lad være. Det forsvarer Jo, mig bare lige tage den, Jeg kommer, Philip! I'm on duty! Please replace that booty! Og jeg tænker, jeg tager ham, er du klar? Nå, jeg er ikke nok til shield. Nå. Det var Ej, jeg basic tænker, attack. at kunne du godt, det her er meget fået, godt. Det var basic attack, man. Det ligger lidt. Yeah.
Ja! Okay, hvad lavede du lige? Det siger Lukas. Og Andreas, du skal være klar til at beskytte mig. Nu kommer til en, der er endnu sværere. Nej, nu kommer den samme. Hans kæreste fandt ud. Line, om ikke kan man en stjerne. Vi bare vent på en fejl. Prøv på at vente, jeg rammer med en E. Jeg er klar på. Hvis han hopper på en af, så sparker jeg ham væk. Åh, damn! Oj! Han er ikke old, men han har sko og det du ikke. W. Jeg har ligget ud, ja. Og jeg fik en. Line. Philip, I got this. Nej, okay. Sorry. Jeg kunne skifte den her skyd alle med magier, og jeg havde sat den magier i den anden form. Nej, han bindede mig. Han nåede ikke at kunne. Åh nej. Jeg går lidt på. Du er ikke needed, Philip. Overlever du? Dobbelt ved det så. Kort. Sådan HB. Nu er det min plus ved. Hvorfor i verden har du købt jungle item med Philip? Jungle item. Noget det der. Ja. Jeg var bare det der vision noget. Og så ikke også lifestyle. Synes du, jeg skal sælge den? Jeg beholdt den her klart. Altså. Den giver 2 ekstra skader til monstre. Altså jungle minions. Ja! Lige meget, jeg ramte dig! Ja! Vi går ned på hjem plateau. Jeg passer på bagfra, Andreas. Jeg holder, jeg er klar. Ej, jeg prøver stadig lidt mere. I'm going all in on the turd. I'm dying. Nej, jeg ved ikke. Andreas, det var okay, de tog i, ikke? Jo. Jeg synes, jeg playede rimelig godt der. Nej, jeg dræbte nu. Hvem? Jeg slår Rise over til dig til et dobbelt. Bang. Han kommer fra mig. Højere movement speed end mig. Jeg vil se, om man kan nå at komme. Philip! Jeg kommer! Det er med sig! The team blade. Ej, jeg kan godt lide på det der, kan det gøre. Nej, det skal Philip have til troll. Det er meget. Har du ikke fået eneste Magnus? Nej, nemlig! Undskyld. Det er ikke rigtigt. Support Magnus for fint. Han har død 3 gange, han har kun 12 assist. Scrub support. 10. Jeg har også 8 kills. Ej, nu dør jeg. Det er ikke så smart. Jeg kan du griner af det der. Så nu har jeg også fået Relation Crystal Scepter, så nu er jeg blevet faktisk rimelig tanky. Kan I godt se det? Jeg var Trinity Force. Det er stærkt. Jeg kører faktisk normalt ikke Trinity Force til lige. Ellers er det en af mine sidste items. Selvom den er virkelig stærkt til ham.
Jeg føler ikke rigtig nogen, jeg har overskud til det. Men det gør ikke noget. Jeg fik ikke noget. Jeg havde sådan 4 kæmper end mig, så jeg fik ikke noget. Nej, så fik jeg ikke en. Good job. Vi tager en til.